her, der kæmper en for alle og alle for en. Der er jo drenge, der nu løber rundt som veteraner, som jeg har trænet som yndlingsspiller. Man drømmer om, at det skal blive en selv engang, og man selv skal spille på stadion. Uanset om man taber tre i træk, så er det jo stadig håbet om, at man så vinder den næste, der gør, at man bliver vind.